Jeg hedder Shadi Abdul Karim. Jeg er 33 år gammel, og jeg har de sidste 14 år levet af at være skuespiller. Jeg vil gerne være skuespiller, fordi jeg synes, det er fedt at udtrykke sig selv. Jeg tror, mange mennesker render altid rundt med en masse følelser, tanker og spørgsmål ind i sig selv, som man gerne vil udtrykke på en eller anden måde. Og det kan jeg gøre som skuespiller på en teaterscene blandt andet. Og det synes jeg er en fed ting. Jeg kan godt lide at bruge min krop og mine følelser og sådan noget. Jeg synes, at det er utrolig vigtigt for en skuespiller at kunne give slip på sig selv. Kunne give slip på, hvordan man ser sig selv. Og tør at være et barn, eller en kvinde, eller hvad det nu kræves at skulle være på en scene. Så det der med at ture og give slip. Jeg har altid sagt, at... Eller, altid. Altså, der er mange folk, der tror, at sådan noget at være skuespiller, så klæder man sig på med en masse ting for at stå på en scene. Jeg har altid haft sådan med, at det handler mere om at klæde sig af. Du ved, så man smider alle facaderne og sådan noget. Hvad jeg elsker ved mit job. Jeg elsker, at jeg ikke altid behøver at stå op klokken lort om morgenen. Jeg elsker, at det ikke er sådan noget 9-5 job. At det er meget fleksibelt. At det er sådan noget, hvor man den ene dag laver noget, og den anden dag laver man noget helt andet. Det er aldrig en rutine. Man føler altså ikke som en eller anden robot, der bare hele tiden sidder og laver det samme igen og igen og igen og igen og igen. Selvom det i virkeligheden et eller andet sted er, fordi skuespillere, de tager, så spiller man jo den samme forestilling igen og igen. Da jeg var omkring en, 14 år gammel, eller sådan noget, 13-14 år gammel, der gik jeg i gang med, der rappede jeg. Og jeg var vant til at stå på en scene og rap og musik og sådan noget. Og så virkede det meget naturligt for mig at gå fra at stå på en scene og rap til at stå på en scene og lave teater. Jeg gad egentlig ikke at lave teater i starten, fordi jeg synes det var noget bullshit. Altså, jeg sidder teater, det siger mig ingenting. Det er fedt at være på scenen. Det kan også godt være lidt skræmmende nogle gange. Fordi igen, som jeg sagde tidligere, altså man er meget sårbar, man går ud, og så klæder man sig af, så alle folk kan se ens inderste følelser og tanker og sådan noget. Eller det er i hvert fald noget, der betyder noget for mig. Hej, jeg hedder Shadi, jeg er 33 år gammel, og jeg er skuespiller.